Hej, Lene. Se alle. Ah, det er dejligt spillet, BSV. Det er sygt. Hjælp! Det er spændende meget. Chris er derinde. Åh, det er godt lavet. Fuck! Kom videre! Videre! Fuck, man! Nej, spørg ved dig! Hvor er det godt spillet, drenge! Udmærket, Sebber! Kom igen! Ui, nej! Ja, okay. Og så man skruer det spørgsmålet. Ja. Bedre, Alex! Og spørg for Kom, kom, Alex! Fedt døren, Alex! Er du det? Ej, jeg kan også lide det. Godt arbejdet, se! Go! Yes! Det er okay. Godt tip, tap! Og løbe, Sepp! Godt nok, Kasper! Det er rigtig lækkert, Magnus! Køller! Godt set, Magnus! Christian! Christian! Nej, det er bare ikke noget. Eller Godt arbejde, Kasper! Godt, Kasper! Om 3 mod 2, hvis vi er hurtige! Hej, Mathias! Sådan! Godt sparket, Tuba! Høj, det er kort, nemlig! Godt spille, Nico! Ud til Arena! Okay, Chris! Ja, det er nydeligt, Chris! Hvor nu er Nico? Og så hop 2. Kasper, der vandt jo! Godt, Alex! Godt fuld op, Alex! Godt, du var med! Super, tak. Du kan også gå selv, Tube. Mathias, du er forsvar! Det er ikke der! Det er 30'er! Jeg står og ringer lige nu. Lad os tage dig turen! Ja da! Kom nu! Du bliver der. Er det
Godt sat, Tuve! Op nu op! Jeg skal ikke have lov til det der, drenge! For helvede!